Bag ved mig hænger Marilyn Monroe i fuld udtræk, sådan som hun skal se ud, når Andy Warhol har haft hende igennem maskinen. Sådan skal en Warhol se ud, sådan kender folk Warhol. Men op i det næste rum hænger der en Warhol, som ingen har set, og som ser helt anderledes ud. For her er det ikke Marilyn Monroe, men Edvard Munch, som han har kørt igennem sin maskine. De to kunstnere er jo vidt forskellige. Warhol er denne overfladiske marketingmanager af sit eget brand, synes vi. Munch er sådan en sjælegrænskende eksistentialist. Men når man går på udstillingen på Louisiana, som sætter de her to mænd i stævne, så vil man se, at der er et langt større fællesskab, end man troede. De fleste ved også, hvordan en Edvard Munch ser ud. Han kunne for eksempel se sådan ud, fordi det er Edvard Munch, og det er Munch, der har lavet det her selvportræt, trykt det på et sten, litografi. Det er et typisk Munch-billede. Det ligner jo en gravsten, der kunne ligge i gulvet af en kirke. En skeletarm i bunden og et navnetræk heroppe. Men det har den her fantastiske henvendelse til beskueren, som Munch har, og som Warhol jo deler. Og det er et af de to billeder, som Warhol sætter sammen i sin montage af Munch. Det, der er helt fantastisk ved at komme rundt om hjørnet her, det er jo at se den ekstreme farvekraft, som Andy Warhol mobiliserer i forhold til Munch. Men det er jo også helt utroligt at se, at Munch jo overlever. Altså, det er jo ikke noget med, at Warhol gør vold på Munch, eller udleverer ham, eller latterliggør det. Det er jo så stærkt et billede, eller to billeder af Munch, som er på færde her. Det er jo Madonna-billedet, som handler om undfangelsen, eller den kvindelige orgasme, eller hengivelse. Der er lille foster nede i hjørnet. Og så kryber de der sædceller rundt, og så har Warhol jo placeret den lidt sørmodige, halvdøde Munch ved siden af, så de her sædceller løber over i knoglearmen. Så vi har sådan en helt livsfrise fra fødsel til død. Og så har vi jo så alligevel farven som noget, der overtrumfer det her tema hele tiden. Så man svinger lidt mellem det der indhold, som jo altid er i popkunsten, selvom folk bare synes, om det er måske bare nogle tomatsuppedåser, så er der jo et indhold, der siger en masse om den tid, hvor i kunsten er lavet. Og så er der altså også en side, en sanselig side, som bare handler om, at farven er noget fantastisk i vores liv og i vores verden. En af de ting, som jeg gerne vil med den her udstilling, det er både at vise et fællesskab mellem to kunstnere, men jo også at lade hver kunstner stå frem i sin egen ret. Så kunststykket er så at sige, at man både ser kontrasten mellem Munch og Warhol, men også det dybe fællesskab. Og det er jo forholdet mellem fællesskab og kontrast, det kender man jo også i forholdet til det enkelte menneske. Her har vi faktisk et menneske, som Munch var forelsket i, og som han alligevel har skildret med en nænsom afstand.